Skal du spørge mig først, eller skal jeg spørge dig først? Nå, men jeg tror egentlig, fordi... Jeg er lige kommet ind og spørge. Jeg tror bare, at du skal spørge mig, faktisk. Fordi jeg har lige siddet og spurgt en. Okay. Og så tror jeg, at du skal sidde bagefter os, og så... Ja, så kommer der en og bliver spurgt og, ja. Og spørger mig, ja. Okay, vi ligner meget hinanden her. Jeg skal lige finde... Jeg har ikke det er helt fint, det her stang. Hvad kan du bedst lide at lave, når du er på sommerferie? Det er svært. Ja, det, altså, jeg har så lige været på sommerferie, kan man sige. Og der fandt jeg i hvert fald ud af, at... Men jeg fandt ud af to ting, kan man sige. Det ene var, at... altså, jeg kan godt lide, for eksempel, jeg var på vandretur, og det var en meget hård tur, og sådan. Og der savnede jeg virkelig meget egentlig bare det at slappe af, og sådan, som man egentlig forbinder med ferie, når man bare virkelig ikke skal noget som helst, og man ligesom at være på charterferie, eller sådan. At alt er tilrettelagt for en, og sådan. Ja. Så du men, savnede at slappe af, da du var på vandretur? Det må jeg sige, ja, fordi at det var sådan rimelig hårdt, og sådan, at jeg havde ikke prøvet det før, og jeg synes egentlig, det var sådan en vanvittig ting at gøre. Men jeg gik så med på at gøre det, men min kæreste meget gerne ville. Men så synes jeg til gengæld, at det var meget fedt. Virkelig flot. Det var så sådan i Nordsverige, og man så ting, man ikke ville se før, og det er meget fedt at mærke sin egen krop og gå langt og have en stor oppakning og sådan. Mm. Så... Altså, det er lidt svært, fordi, men jeg tror egentlig, okay, hvad jeg bedst kan lide, hvad er det nu spørgsmålet var egentlig? Hvad du bedst kan lide at lave i din sommerferie? I min sommerferie? Eller når du er på sommerferie. Okay, ja. Jamen så vil det jo nok, svaret vil være at opleve noget anderledes, som er noget, jeg ikke bare oplever til hver dag. Og måske slappe af. Det, ja, men det er svært, du føler. Ja, jamen det... Det svarer meget godt med, hvordan... Hvad mine... Ja. hvordan jeg synes. At... Okay, jamen fordi det er begge ting. Og det sjove ved det er jo også, at, at jeg først finder ud af, hvor godt det er at slappe af og sådan noget, og hvor godt jeg har det herhjemme, og... Når jeg så har været ude i noget lidt mere hårdt natur og sådan, så glæder jeg mig til at komme hjem og sådan. Ude godt, hjemme bedst. Ja, kan man sige. Og umiddelbart så ville jeg ikke tænke det sådan, fordi min ferie skulle være en, hvor jeg ligesom slappede af og sådan noget. Men jeg kan egentlig godt se ideen med at lave noget fysisk hårdt. Og så, selvom at det var egentlig modstridende det, man sådan forbinder med, eller i hvert fald det, man som inkarneret jyllander forbinder med ferie, hvilket er at komme på charterferie og ikke lave noget som helst. Ja. Det vil være, ja, det vil være svært. Jamen det er jo, det var kun et spørgsmål. Jeg skulle men altså, jeg tror at det er sådan, fordi så tror jeg, der kommer en ind og spørger dig om noget. Godt. Okay. Perfekt. Jamen tak. Hej. Hej, jamen, du må godt komme ud. Og tusind tak. Ja, men jeg tror, det var ikke bare meningen, at jeg skulle svare på det spørgsmål, fordi tidligere så spurgte vi den her.